Hej igen, så er vi til Ask video 2, hvor det er Bettina Nielsen, der spørger alder 20, bliver 21 den 15. i 7. Livret lasagne. Hvad synes du om mig? Du er en skide god veninde. Du er faktisk min dejlige mullemus. Er du? Skostørrelse. 39-40. Bedste veninde. Du skal til at sige mit eget navn. Christina Ibsen. Kæreste. Single. Helt ærligt, dreng. Jeg er single. Ej. Yndlingsbutik. H&M og Deres og Via Moda. Yndlingssanger / musiker. Joachim Elante. Ej. Yndlingsrejse. Italien. Hvilken mobil? iPhone 4S. Jeg skal snart have en iPhone 5S. Hus eller lejlighed? Det kommer an på, om du mener, hvad det er, jeg bor i nu, eller om hvad det er, jeg har lyst til at bo i. Men hvad det er, jeg bor i nu, det er en lejlighed, og hvad jeg har lyst til at bo i min fremtid, det er et hus. Yndlingsfilm / serie. Violetta. Ej. Fritidsinteresser. Jeg vil gerne gå til svømning, men lige nu går jeg til noget tambur, som er en korps, der spiller i byen. Yndlingsfarve. Lyserød / pink. Kan man også se på min lampe. Det er en rigtig pornolampe, det der. Yndlingstøjmærke. Det har jeg ikke rigtig nogen af. Hvilken planet kommer du fra? Jorden. Har du nogensinde haft en fodvorte? Nej. Hvad farve er din cykelhjem? Aner det ikke, for jeg har ikke nogen. Jeg har en struds. Har du det, Bettina? Det vil jeg fandme gerne se. Tag en snap af det, så vil jeg gerne hilse på din struds. Og hvad hedder den? Har du nogensinde taget stoffer? Nej, jeg vil ikke røre det. Jeg har haft nogle venner, der har taget stoffer og røget hash, men jeg vil ikke røre sådan noget der. Kan du skrive runer? Nej. Er jeg sej? Ja. Hvad tænker du, når jeg siger gurk? Pas. Ved jeg ikke. Hvad tænker du, når jeg siger banan? Pik. Jeg ved det ikke. Hvad synes du om gryner? Aner det ikke. Ellers er det mig, der ikke kan finde ud af at læse det ordentligt. Men jeg ved ikke, hvad det betyder. Men jeg ved ikke, hvad det er. Så. Hvilken farve strømper har du på? Har grå og hvid strømper. Hvad laver du? Laver Ask video. Så stopper vi den lige her. Og går videre til Bettinas spørgsmål om lidt. Så tager vi det så Ask video 3. Undskyld, at de bliver lidt korte. Men de kan ikke blive helt lange. Så vi ses om lidt.